Jeg vil gerne præsentere en grafisk roman, Vand til blod. Titlen har en intertekstuel reference til det gamle testamente, til 10 plager, som Gud sender over Egypterne, fordi Egypterne ikke vil lade jøderne komme fri af fangenskab, fri af slaveri. Og den første plage er, at alt vand bliver lavet om til blod. Der er 3 gennemgående farver i udgivelsen: grøn, rød og blå, og der er selvfølgelig symbolbetydninger gemt i det. Romanen starter i medias res, og jeg vil nu gå tæt på de 6 første dobbeltopslag. Men inden jeg gør det, vil jeg lige præsentere selve formen. Den er sort og har sådan nogle referencer til det gamle testamente, til klassiske indbindinger. Og den er også forsynet med et gyldent satinbånd, som er fastgjort til bogen, og som jo fungerer som bogmærke. Morten Dyhr har været forfatter på værket, og Lars Gabel har været illustrator. Og i 2016 fik udgivelsen Claus Stølerang-prisen som den bedste danske debut inden for sin genre. Det første dobbeltopslag er et opslag, der viser en skole, Grønhaveskolen, og nederst i billedet kan I lige se det her gyldne satinbånd. Der flagrer løsrevne af ark papir rundt foran skolen, og de signalerer selvfølgelig noget om, hvad vi skal ind og opleve på skolen. I øverste venstre hjørne får vi en replik. Hvem melder sig? Man kan forestille sig, at det er en lærer, der står i et klasseværelse og siger det her. Og i nederste højre hjørne med en anden font: vælg en anden, vælg alle andre end mig, lyder teksten. Og der kan man sagtens tænke sig til, at det er en elev, der dukker sig. Så har vi et totalt billede mere. Nu er vi kommet ind i skolen, og vi ser gangen. Og i modlyset ser vi et ark, der flagrer, nærmest som en sort silhuet, der er skæbnesvanger i modlyset fra et vindue i gangen. Der er lys for enden af gangen, måske for enden af tunnelen. Forrest i billedet, og det kan I ikke se nu, men der ligger nogle sammenkrøllede ark papir også. Så der er visse signaler i det her billede. Så kommer vi lidt tættere på et klasseværelse, og nu har vi en halvtotal, hvor vi står lige foran en dør, og en replik lyder ud gennem den halvåbne dør. Må jeg se nogle hænder? Kom. Og igen flagrer de her skæbnesvangre løse ark papirer. Så er vi inde i klasseværelset og får afsløret det, vi godt vidste på forhånd, at det er en lærer. Her er beskæringen jo halvnær. Vi ser læreren i frøperspektiv, og på den måde er vi ikke i tvivl om magtforholdet inde i klasseværelset. Det er også taget på skrå, så man har også noget dynamik i det her billede. Man kan næsten ane lærerens bevægelse i klassen, og der bliver sagt: hold da op, I er sløve i dag. Hvem læser? Og nu er der et ark papir, der bliver holdt op. Det er sikkert det, der skal læses højt fra, eller et lignende. Og så er der en tanke: ikke mig. Jeg er her ikke engang. Jeg er. Og så kommer der et ultranær. Igen har vi frøperspektivet og det skrå element. Så der er dynamik. Nu er læreren tæt på den, der skal læse. Der bliver sagt: ingen frivillig, en pause. Så vælger jeg en pause, og jeg vælger. Og jeg tænker: jeg er ikke engang mig længere. Og så får vi 6. opslag, hvor vi nu får at vide, hvem jeget er, billedmæssigt. Og vi får også sat navn på jeget, nemlig Lea. Vi kan se, at Lea er alvorlig, sammenbidt, fremhævet øjenbryn, og der er et ar i hovedbunden, måske et symbolsk ar, det vil vise sig. Og nu er hendes tanker flyttet op i niveau med hjernen, med hovedet, der tænker det her: jeg er ikke Lea, ikke længere.
Jeg er blevet et med stemmen, og stemmen skal ikke læse højt. Man kan ikke herse med stemmen. Man kan så se i det her centrale perspektiv, hvor Lea står i midten, at det er symmetrisk, det er velafbalanceret, det er overskueligt. Så på den måde bliver hun præsenteret ordentligt. Der er dybde i billedet, men den dybde markerer også afstanden mellem hende og de andre. Man kan se noget sådan tonede silhuetter af klassekammerater, og symmetrien er også på den måde, at til højre ser man en klassekammerat, der er trukket lidt frem i den her mellemgrund, og til venstre ser man halvdelen af et forhoved. Så der ligger nogle antydninger af noget, vi kommer til at stifte nærmere bekendtskab med. Som I kan se på de her 6 opslag, så er der jo både noget interessant i forhold til titlen, den er flertydig, farveholdning, den blå symbolske farve, som står for himmel, hav, uendelighed, overjordiskhed, troskab, melankoli, og fortællesiden er nutid. Vi bliver virkelig sat lige over for det, der sker. Det er scenisk, og de første 6 dobbeltopslag kan jo siges med en litteraturtilgang, at vi er en medias res. Vi er midt i situationen, da den grafiske roman starter. Har vi en filmisk tilgang, så vil vi med berettermodellen sige, her har vi anslaget, her zoomes der ind på de der 6 opslag, så vi har set Lea, som hun står der. Teksttyperne, replikker, tanker og sådan med næsten faste placeringer. Zoombeskæringer fra total til ultranær og så halvnær med centralt perspektiv, da vi endelig ser hovedpersonen og møder, hvem der står bag synsvinklen sådan på billedsiden. Hvis man kombinerer analyse, fortolkning med fremstilling med inspiration fra de her 6 opslag og titelpræsentationen, jamen, så kan man jo lave en billedpræsentation selv. Jeg har nogle forslag til kravspecifikation. Den skal starte en medias res. Der skal være et anslag med zoom ind eller zoom ud. Konsekvent farveholdning med symbolbrug af farver. Der skal indgå tekst eller lyd. En hovedperson skal præsenteres. 6-10 slides, 2-4 minutter. En flertydig titel. Og så en kildeangivelse, og i mit tilfælde er det jo slide 11. Og så kan man jo slutte produktionen af med at lave en præsentationscafé-runde. Jeg har gjort brug af de her kilder, som du kan se i oversigten her. Og mit navn er Hanne Skriver, jeg er pædagogisk konsulent ved VIA, Center for Undervisningsmidler, og har produceret den her i foråret 2017.